Ready boys? Ja. En ny omgang af Facebook. Der er mange nye ansigter i truppen. Er I klar? Ja. Skal man sige sit navn? Nej, nej. Skal man sige, hvad er på billedet eller? Nico, du siger bot, hvis du vil gætte. Bot. Det er det ene, du siger dyt. Snak. Dyt. Skulle jeg sige dyt, eller skulle han sige bot? Du siger bot. Okay, så jeg siger bot, og han siger dyt. Hvad så, hvis jeg siger hans? Så er det bare den, der siger det først. Okay. Hvad siger du? Jeg siger dyt. Det vil jeg ikke sige. Okay, det er bot. Jeg siger dyt. Nico siger bot, du siger dyt. Okay. Dyt. Klar? Dyt. Første. Bevægelse. Dyt. Bot. Dyt. For mig først. Ej. Det var det. Det var det. Det er Cornelius over hver måde. 1-0 Nico. Yes. Næste. Bot. Det må du ikke. Jo. Det der, det er Daniel og Mads. Nej. Nej. Er det ikke det? Er det ikke det der? Må man bare sige, dyt, dyt, dyt. Det er Amati og Hegley. Ja, det er. Yep. 1-1. 1-1. Åh, oh, der er ikke nogen snede. Næste. Bot. Vendelig! Det er i hvert fald Mads Aarqvist, og så er det Pelle. Det er spot on! Boom! Så det. Er altså noget... Det er... Og ikke noget med at sige dyt bot, lige snart Pelle kom op, og så stå og tænke i 4 minutter. Nej, det gjorde jeg heller ikke, gjorde det. Det var lige på grænsen, var det det? Var det det? I må først se noget, når I kan komme som speedskøren bedekalv, ikke? Okay. 2-1. Okay. Bot. Dyt! Du ved det ikke, hvad du siger det jo! Du kan ikke sige bot, dyt, når jeg har sagt bot. Nej, men... Okay. Jamen, den er jo nemt nok, den der jo. Det er jo umpen bare, så er det Jos, og så er... Prøv at se, hvor meget tid han køber sig. Okay, 3, skal jeg 2, okay, 1... Okay, Jos og Daniel. Yes! Prøv at se, hvor meget tid han køber sig! Undskyld, det er sådan noget, der er nu. Med 3-1. Undskyld. Der får jeg en warning. Game misconduct. Ja. Næste! Sorry. Bot. Det er Claudemir. Oh. Hvem har den næse der? Det han gør det igen, jo! Han gør det igen, jo! Du gør det jo igen! Jeg siger hyggeligt, jeg kan den ikke. Jeg siger bare, den ender nu. Claude og hyggelig? Ja, det er det også. Det er rigtigt. Nå, jeg kunne ikke. Ja, men du siger det jo. Nå, jeg siger bare bort, og så siger jeg bare lige nu, det var 4-1. Så får du den næste grad. Tak. Bot. Jeg siger Daniel Alves. Jamen, jeg ved ikke, hvad det er. Det er romansen, jo. Det er romansen. Jeg ligner Daniel Alves. Det er det brødre. Nej. Det er der... Vil du gætte? Nej, jeg har ingen anelse. Det er romansen, jo. Det er Roig og ham den nye der, Franco. Det er Roig og Franco. Det er fandme godt. Det er det. Jeg prøver at sige, høj en pande. Nej, en høj pande. Og så Roig den der mund der. Verdens mindste mund. 5-1. Åh, ja, okay. Okay. Get over med. Bot, dyt! Bot, så skal jeg svare, eller? Ja, for jeg ved det faktisk ikke. Det er okay, det er Daniel. Det er i hvert fald Amati, og så... Hvem ser sådan der ud? Umiddelbart, så må jeg jo være med at... Hold da. Det er den næste modvesten. Den er svær, den der. Danny, måske? Jeg ved det ikke. Ja, det er Danny. Ja, det er Danny. Jeg har aldrig set ham derfor. Kan man spørge, om det er to sorte? Og så siger jeg bot. Det er Danny og Nico. Hvorfor står du så og peger på mig? Vi skal gå lidt den vej. Nå, hvad sker der? Det ved vi ikke! Det giver op! Er de sorte for os hold? Nej. Nå, så ved jeg ikke, hvad det er. Det er Corner og Daniel. Ah, åh, kæft, det er kæmpe hovedet også af det der. Er Daniel med på alle billeder, eller? Ja, okay. Næste! Vi skal lige have billedet, jo. Dyt! Ej, men det kan man jo ikke. Det er i hvert fald Pelle, men det er jo ikke... Det er jo ikke så ordentligt på, jo. Er det ikke det? Det er Pelle og Olof. Nej, det er Pelle og Tom. Ja. Er du også dårlig, når du får chancen? Det er jo ikke klart. Men det er jo ikke et okay lad. Der står den 10-1. 7-1. 6-1. Der er ikke nogen, der sagde, at det skulle være nemt, jo. Nej, okay. Nogle af jer i hvert fald. But, det der... Han spiller ikke her, ham der! Hvad mener du, han ikke gør? Det er Stefan, og så er det... Jeg har den ene. Har du det? Altså, jeg har Stefan, som okay, så har jeg... Det er ikke så har jeg Pierre, jo. Det er klart. Ja. Er det det? Er det ikke det? Nej, det er ikke Pierre. Det er Stefan. Det er Pierre. Nej, det er ikke Pierre. Det er Stefan med håret, jo. Det kan du se. Og så den anden, det er Olof. Den. Korn. Remmer. Giver jeg op? Just. Busk. Hvad så går du? Vulgmund. Er det Vulgmund? Det var Stefan og Jus. Og jeg sagde Jus. Hvor fanden er Jus sådan? Ikke højt nok. Hvor er Jus? Hun giver heller ikke finde. Den var svært, den der. Øjenbrynene. Ja. Okay. Ja. Er der lige blå med øjenbryn, eller hvad? Jeg står bare stiger på hans øjenbryn hver dag, Jus. Det er i hvert fald Chris. Ja, det er Chris, og så er det... bare dyt, Daniel. Yes. Og der er 6-2. Well, jeg var tager igen, mand. Det var det. Var det det? Vi vil godt lige sætte nogle flere. Har I flere? Hvad?
Vi kan tage en rematch. Hvem var det der?